Lige lidt mere lys på den her. Nu går jeg på knæ for dig. Gør manden ikke hele tiden det? Sådan der. Men ved du hvad, Hertha, jeg er så betaget af dit... Jeg er så betaget af det her hus. Og hvad var det der, du har derovre? Jamen, det er værstet. Hvad er så det her? Ja, det hører... Det er selve smeden? Det er smeden, ja. Hvad er forskellen på det, man laver de to steder? Jamen, min mand havde sin morbror ansat, og han var meget dygtig som grovsmed. Nå. Og hvad brugte de så værkstedet til? Jamen, han var VVS også. Nå, okay. Så det er... Ja, så de har været vigtige folk på øen? Ja, det var det, men der var jo tre smede dengang. Nå, det var det? Ja. Hold da op. Så... Ved du noget om, hvor mange mennesker, der boede på Fejøen? Og han døde i 70. Din mand? Eller? Ja. Ja. Så det er... Så du har været enke en del år efter? Ja, det har jeg. Ja. Hvad hedder det? Hvor mange mennesker boede der på Fejø, da du kom? Jamen altså, der har der været en 15, 16, 1700. Nå, det har der været. Men vi er jo ikke andet godt mellem 500 og 600 nu. Ja. Det er jo gået meget tilbage. Ja, det er det. Det er sommerhusområdet jo. Ja. Det er det. Så der er lige pludselig forskel på sommer og vinter? Ja. Det er der. Ja. Vinteren, der er der jo stille og roligt over. Kan du bedst lide det, eller hvad? Det er rigtigt. Kan du bedre lide vinteren, eller kan du bedre lide, at der er stille og roligt? Kan du bedre lide, når der ikke er så mange turister? Jamen, de generer ikke mig. Nej. Det gør de altså ikke. Nej. Hvis jeg stiller mig herovre, nu går jeg på knæ for dig igen. Ja. Det er bare, hvis du kan stille dig op her og kigge ud af dit gadevindue der, så vil det være meget fint. Hvis vi nu tager din lavkage og stiller derover, og så tager du den lige, så tager du lavkagen her, og så stiller du den derover, mens jeg fotograferer. Ja. Er det okay? Ja. Det prøver vi. Det prøver vi, Hertha. Yep. Og jeg er klar, du. Ja, lad os bare gøre det. Det er nemlig så fint, fordi så ser det naturligt ud. Ikke også, fordi så gør vi noget, vi gør alligevel. Ja, normalt. Det er så det skaber sådan lidt bedre billeder. Så. Hallo. Hej. Og velkommen. Ja, hej. Velkommen. Hej. Hej. Velkommen. Tak. Ej, når du har filmoptagelse, ja.